alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så vil jeg vise jer rundt i vores hus. Og det er egentlig bare det, dagen skal stå for i dag. Jeg kan ikke vende den rundt her, men kameraet rundt af en eller anden mærkelig årsag. Så nu gør jeg bare lige sådan her. Jeg kan zoome ind og ud. Hvor er det? Det her, det var soveværelse. Hvad tror du, det er? I kommer ikke til at se vores værelser, de er private. Så har vi vores køkken. I bliver for bare lige en hurtig rundtur, fordi I kommer til at se det mange gange på YouTube. Så har vi vores stue. Den er lidt mere speciel. Mit soveværelse, og så har jeg sådan en legeværelse. Dyne. Dyne. Hey, har I nogle pæne sko på? Nå, godt. Godt. Vores sofa. Soveværelse. Ej, jeg må virkelig undskylde, jeg er så negativ, men det er egentlig bare fordi, at jeg har lige optaget en video, men uden lyd. Der var ikke lyd på, og det var der også på en anden video. Så det er bare rigtig jeg ved ikke, hvad det var. Men det er lidt ked af. I må virkelig undskylde, hvis jeg er lidt irriterende. Og så har vi en vaskemaskine og et tørretumbler. Det har mange måske. Min mors taske. Det ved jeg ikke, om mange mor har. Det har de nok. Og et spejl, hvor jeg kan følge mig selv i igen. Så yes. Og jeg tror, lige se min læb. Nå, men ved hvad det gode er? Det gode er, at lige i dag får jeg en hel masse fidgets ting, som vi så skal åbne sammen og prøve at teste dem. Og give dem fra 1 til 10, fra 1 til 10. Og det bliver så sjovt. Jeg glæder mig virkelig meget. Og jeg ved ikke, om det bliver i dag eller i morgen med min veninde. Men jeg tror, det bliver i dag. Så I skal glæde jer til en video, der kommer i dag. Så yes. Så har vi her nogle krykker. Og det her. Det dumme er, som I nok så, at jeg filmer fra min iPad, ikke? Det er vildt irriterende. Fordi jeg vil gerne have et kamera. Jeg laver hele sådan en video. Men jeg kunne lige vidst, at jeg har fået en anden YouTube-kanal. Så det skal fejres på en eller anden måde. Jeg ved ikke hvordan, men det skal fejres. Jeg ved ikke hvornår det bliver, men det skal fejres. Det kan blive om et år, men det skal fejres. Og jeg vil have, at det skal fejres. Så vi fejrer det på et eller andet tidspunkt. Men jeg aner ikke, hvornår. Men vi skal fejre det, for det er planlagt. Jeg ved ikke, hvordan, hvornår, hvordan festen skal være. Eller jeg ved ikke, om det bliver en fest, men hvad jeg skal gøre. Om jeg skal hoppe ned i hav. Når jeg får, skal vi sige, 20 likes på den her video her. Eller på en af de andre videoer. 20 likes. Ikke også? Når jeg får 20 likes, så hopper jeg et koldt vand om vinteren og vinterbad, eller bare hoppe i vandet. Så må det være om sommeren eller om vinteren. Det er op til jer. Men hvis vi rammer 20 likes,
20 likes. Det er ikke så mange. I kan bare lige trykke på det like der. Og subscribe. Også 20 likes. Så hopper vi i iskoldt vand. Iskoldt. Vi kan også lave et swimmingpool. Ja, vi laver en swimmingpool selv. Men hvis det så er koldt, laver vi ikke en swimmingpool. Så laver vi for eksempel februar, så hopper vi i vandet. På lang linje. En lang linje, vi har her i Horsens. Ej, det bliver så koldt. Men 20.000 subscribes. 20.000. Nej, ikke 20.000. 20 likes. 20 subscribes. Og 20 abonnerer. Og 20 må også gerne trykke på klokken. Så vil I være en skat for mig. Jeg mener det. Det vil være så dejligt. For min kanal. For jer. For os. Hvis vi rammer 20 likes, så hopper jeg vandet. 20, det er altså ikke så mange. Nogen siger 20.000. Jeg siger 20. I bestemmer selv 20.000 eller 20. Det er op til jer. Vi har en hel masse ting i vores familie. Jeg har en stor familie. 4 søskende. Flere søskende. En, der hedder Rasmus, en, der hedder Anton, en, der hedder Laura, en, der hedder Signe. Signe er 13. Hun er en af de yngste. Jeg er 8. Rasmus er 15. Laura er 18, og Anton er 19. Så min far hedder Henning, min mor hedder Dorte. Jeg har en hund, der hedder Balder. Ham har I måske set, jeg ved det ikke. Han er virkelig cute. I skal se ham det. Jeg har sådan et hamster. Se, det er Balsen. Hej, Balder. Hej. Hej. Okay, du gider mig ikke. Hej, Vitus. Ja. Og så har vi Bella. Jeg finder hende lige. Der er meget rodet herinde. Det bliver svært at filme og til det. Så må jeg lige stille jer her. Det bliver nok lidt kedeligt. Men så ser I bare en hånd, der kommer ud. Og bliver rigtig glade. For I giver den her video 20.000. Nej, ikke 20.000. Hvorfor bliver jeg ved med at sige 20.000? Det er fordi, der ikke er så mange YouTubere, der siger 20. Hvad er Bella? Bella. Men hvis det sådan er om 100 år, så har jeg nok glemt det. Jeg ser nok ikke den her video så. Så bare lige med det nu. Jeg ved ikke, hvorfor det skal lyse, men det... Shake den søde Bella. Bella, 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 Bella. Så nu kan jeg lige se Bella kravle lidt der. Nu. Den her video har også været ret længe nu. 8 minutter tror jeg nok. Yes. Ja, hun kravler op på min hånd. Bella, jeg vil lige rulle rundt. Nu har du bare det godt. Se, hun kan sådan en trick, men det er kun nogle gange, hun vil udføre det. Og det er virkelig sådan. Men hvis hun ikke gør... Rulle rundt, Bella. Dægtig! Rulle rundt. Rulle rundt. Bella. Jeg tror ikke, de så det. Rulle rundt. Nå. Bella, hun er træt. Jeg lukker lige til hendes bog. Okay, så... I får... Vi ses, Bellsen. Nej. Bellsen, vi ses. Så har vi også et lille rum her til Bella. Og et lille rum her. Det er sådan... Jeg vil gerne have sådan et rør, der går derfra og dernede til. Men hvis jeg har et rør, så skal jeg ikke få et kamera. Og hvis jeg vil have et kamera, kan jeg ikke få et rør. Så det er op til, hvad jeg vil. Og jeg vil helst have et kamera. Men det er pisse dyrt. Du kan også, Bella? Det er også det pisse dyrt. Ja. Det gad Bella ikke. Ja.
jeg vil ikke sige andet end tak, fordi I så med på den her video. Jeg er rigtig glad for at se, at I ser med til slut i den her video. Men fordi I gjorde det, skal I da også have lov til at se noget andet. I skal have lov til at se. I skal have lov til at se. Jeg ved ikke, hvad I skal have lov til at se. Men tak, fordi I så med på den her video. Det var en skat af jer at gøre med. Så husk nu at gå ned og abonnere, like, subscribe. Fordi hvis vi får 20 af dem, hvad sker der med så? Og jeg mener altså ikke 20, jeg mener 20 kroner. Eller 20, ja. I ved det godt. Bye bye. Der er meget, man kan,